Hej YouTube, i dag vil jeg unboxe denne Trust mikrofon. Som nok kan se, Trust mikrofon her er den. Ja, og ja, jeg vil bare unboxe den. Og I må undskylde kvaliteten, det er, jeg bruger mit iPhones kamera, så det er ikke særlig godt. Men det er, jeg forsøger ved at, jeg kan ikke lige finde et sted at stille den. Ja. Så. Så var den. Jeg håber, I kan se det, men i hvert fald er det unboxen. Og fint nok. Så skal vi bare se her. Så skal vi se, hvad jeg var. Satan. Skal vi se på den mikrofon. I hvert fald der. Og så skal jeg have fundet en måde. Ja, med det papir. Her har vi den her Trust mikrofon. Trust. Jeg kan ikke se, men ja. Så lige få lidt noget op på. Se. Undskyld, hvis jeg ikke rigtig siger noget, men jeg har sgu ikke noget at sige. Ja, men det her er noget røv. Jeg kan ikke få det her dumme pap op. Så det er jo godt nok. Så. Skulle være der. Ja. Så har man fået en helt ny Trust mikrofon. Ja. Så den gyldne saks. Og den kan bøjes op og ned her ude i siderne. Men i hvert fald, det var den op. Det var vores første unboxing. Vi ses. Hej.